som en, en stor fødselsdagshilsen, kan vi sige. Men hvad siger I uden til? Vil I være med til at tælle ned? Det er stort skidt, der er det. Er I dygtige til at tælle? Nej. Nej, jeg ved det. Derfor skal vi kun tælle ned fra 10. Vil I være med til det? Lækkert. Så hedder det 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og værsgo ud! Og han er smukt. Tusind tak for det, Helle. Og vi kommer lige lidt til Aura til jer.